What's up guys, her. I den her video, der snakker jeg om rigtig mange ting, om rigtig mange forskellige ting. Så ja, hvis I lige nu er i gang med at lave et eller andet, og I bare vil gerne se en hurtig video, så vent med at se videoen. Der er meget vigtig information, både omkring hvad der sker med min forrige kanal, XDennis Gamers, og hvad der sker nu, og hvad der kommer til at ske, og sådan noget. Så det jeg vil bede om er at minimere videoen, og så lave et eller andet imens I ser videoen. På grund af det her bliver virkelig meget snak og kedelig video. Men det er meget vigtig information, hvis I gerne vil følge kanalen, og jeg håber at I vil hjælpe mig her i fremtiden. Så ja, held og lykke med at holde videoen ud, på det der er lang. Så yes, vi ses. What's up guys, her, og velkommen til min kanal. I dag så vil jeg introducere til en ny kanal, som jeg lavede her. Så det er farvel til XDennis Gamers, hvilket er lidt sad. Men nu har jeg altså besluttet at nu giver jeg slip på den. Den hovedsagelige årsag til det er på grund af at jeg har fået 2 copyright strikes. Den ene har lavet en video om, som er på XDennis Gamers, hvor jeg får copyright strike af en Minecraft video uden nogen form for intro musik eller nogen form for musik på nogen måde. Og årsagen til den blev lukket ned var på grund af copyright. Så fik jeg endnu en copyright strike, eller endnu en strike, hvor der var ikke rigtig copyright, men også på grund af at jeg havde været offensiv enten imod en anden person, hvilket jeg ikke var, eller at jeg simpelthen har været en svindler, det vil sige enten har været en video, hvor jeg sådan har opfordret folk til at gøre noget, hvor at folk måske slet ikke har fået det, som jeg vil have opfordret folk til at gøre, hvor at de så vil faktisk egentlig, for eksempel at jeg som måske havde smidt en keylogger i et link, hvor så sagt at inden på den her link der kan I downloade et eller andet yber vildt super nice shit. Det havde jeg heller ikke gjort. Så men det var simpelthen på grund af svindel og alt muligt lort, og jeg er fucking lost på hvad der sker for YouTube, men om jeg ved ikke. Altså der står her at det er en YouTubers bror, som der har skrevet til YouTube simpelthen. Så det er en YouTube bror, som der har skrevet til YouTube om at det her det vil han altså ikke være med til det her. Begge videoer er ybergamle. Virkelig. Den ene var for 2 år gammel, og den anden var 1 år gammel. Virkelig gammelt shit. Virkelig gammelt lort. Så hvorfor er der en eller anden bruger, der har været inde på den her video, mega random video, og så klikket på rapportere, og det er faktisk ikke gået igennem, hvilket jeg er helt surprised over det, at det ligefrem er gået igennem, at det ligefrem er kommet så langt, at jeg faktisk ikke engang kan komme videre på min kanal. De 2 billeder, som jeg har vist jer her, de 2 billeder er det eneste jeg kan se. Det er det eneste jeg kan bruge XDennis Gamers til. Jeg kan ikke se nogen videoer. Hvis jeg går ind i en video, så kommer jeg tilbage dertil. Hvis jeg søger på en video, så kommer jeg ind og kan søge på videoer. Så jeg klikker på en video, så kommer jeg tilbage dertil. Hvis jeg prøver på at gå ind i mine videoer, så jeg kan slette dem eller noget som helst, det kan jeg heller ikke. Jeg kan heller ikke disable min kanal. Jeg kan ingenting. Min kanal er stok der. Og det synes jeg er mega latterligt på grund af. Som I kan se her, så har jeg fået 2 markeringer. De 2 markeringer vil sige, at nu har jeg blevet disabled i 2 ugers tid. Men hvis nu jeg får 3 markeringer, så vil jeg min kanal blive lukket ned. Så hvis nu jeg var en person, der gerne vil beholde den her kanal, og jeg ved ikke rigtig, om jeg ville gøre det, hvis nu jeg egentlig kunne, men så kunne jeg jo egentlig disable alle mine videoer. Så vil det jo ikke være noget problem jo. Så vil jeg stadig kunne have min kanal,
og efter 6 måneder, så vil min kanal kunne, kunne være tip-top igen. Men det kan jeg egentlig ikke gøre, på grund af, at jeg er blevet, altså min kanal er disabled uden varsel. I kan sagtens gå ind på min kanal og sådan noget der, jeg kan ikke selv. Altså, virkelig skuffende system. Det her er jo derfor, at YouTube er ved at gå under. Og det er derfor, at jeg personligt håber på, at vi danskere begynder sådan at indse, at nu er YouTube ikke ved at være den eneste mulighed. På grund til, at YouTube stadig er den så utrolig stor succes, er fordi det er den eneste mulighed for at uploade og for at se videoer. Men jeg håber lidt på, at folk, de ligesom folk har gjort med Facebook, er ved at kunne indse, at YouTube ikke er den eneste mulighed. Jeg har sagt det her vildt mange gange, og jeg gentager, Zipcast, det kommer op. Og jeg brugte Zipcast. Jeg brugte ikke Zipcast så utrolig meget, men før at YouTube, de lukkede Zipcast ned, og måden de gjorde det på, det var hacklortet ned, så vil jeg så lige sige. Men før at de havde gjort det, så kunne jeg se, at det var meget bedre. Virkelig. Nye brugere blev promoveret, uden at skulle betale shit. Nye brugere fik mulighed for at kunne promovere sig selv. Der var noget med, at de havde sådan et system med, at deres første video, der kunne de sige, jamen hallo, her er jeg. Og så vil du faktisk komme på forsiden. Og sådan noget. Altså, langt bedre. De gik ind for, at når du var ny, så skulle du have en god start. Det gør YouTube jo ikke mere. De går efter penge, og derfor sætter PewDiePie ud over det hele, bruger nok PewDiePie, som giver YouTube allerflest penge. Nu har jeg jo startet en ny kanal, og jeg vil se, hvis der er en eller anden ny YouTuber, eller en ny, jeg ved ikke hvad man kan kalde en Zipcaster, eller en dude, der starter en kanal på Zipcaster og sådan noget. Og hvis op til flere gør det, altså, og vi så, du ved ikke, af en mærkelig årsag får hele den her danske YouTube-community over til Zipcast, så tror jeg nok, at vi alle sammen faktisk vil være 1000 gange mere lykkelige. På grund af, at som I kan se her, og det her, jeg mener det, når jeg siger, at de her 2-3 videoer, som jeg er blevet flagget for, de ikke har haft nogen form for copyright, og alt det, de siger, det er lort. Jeg mener det, på grund af de her videoer. Jeg har set dem igennem, efter de har flagget dem. Og det er bullshit. Altså, jeg er mega skuffet. Virkelig noget. Så for at være helt ærlig, og det tror jeg ikke, at Zipcast de vil nogensinde vil gøre, på grund af Zipcast er så småt, at de kan ikke have den her storhedsvanvid, som Google har. I skal tænke på, at Google har jo ikke bare YouTube, det har jo også Google hjemmesiden, hvor de tjener kassen. I skal tænke på, at når du ser på en hjemmeside, og den så er den øverste, det er jo noget, de har betalt sig til. På grund, hvis de ikke har betalt sig til at være den første søgeresultat, så vil de være den laveste søgeresultat, og også finde den på Google. Google er noget bullshit, og folk de burde lære det, men det gør de bare ikke. Men ja, nu har vi startet en ny kanal, og vi siger farvel til Exynis Gamers. Det er sad, det er rigtig sad. Nu vil jeg snakke om, hvad det nye kommer til at ske. Ja, det var en meget lang intro på det hele. Det ved jeg godt. Vi er allerede 8 minutter ind i det, og jeg forstår godt, hvis folk de allerede stoppet videoen. Men nu kommer det information omkring, hvad der kommer til at ske i den nye kanal. I den her kanal, så har jeg besluttet, mig og min ven besluttet, at vi kobler os sammen her. På grund af, at hvis I kender Magnus Truck Simulator, som der kun laver Euro Truck Simulator videoer. Vi begge to er nogle ret inaktive duties på YouTube, og det er jo også. Det er jo begyndt at blive på grund af, at jeg startede på den her skole her. Det er noget værd lort. Men vi begge to er meget sådan ens på mange måder. Vi har været rigtig gode venner, hvis ikke bedste venner, lige siden at vi gik i 3. klasse.
Og vi er nu begge to gået ud af skolen, så det er så lang tid. Det er så 6-7 år eller sådan noget. Og vi passer rigtig godt sammen. Derfor vil vi gerne, der sagde jeg så til ham, at Magnus, skal bare lave en kanal sammen. På grund af, at når to inaktive er inaktive sammen, så bliver man aktiv på grund af min logik, ikke? Så det er sådan 2 + 2, ikke? Så hvad der så kommer til at skabe, hvad der så kommer til at streame, er ikke, at alle vores videoer vil være, hvor vi spiller sammen hele tiden. Det er ikke en mulighed for os, på grund af, at han har nogle mærkelige forældre, og det ved jeg ikke, om han har noget imod at sige det her, men han har nogle mærkelige forældre, som der har det ikke så godt med, at han spiller på for meget computer og sådan noget der. Og det gør det lidt svært for os at snakke sammen, når vi spiller og sådan noget der. Men det vil jeg heller ikke gå dybere ind på. Men det kommer ikke, kun videoer, hvor at vi spiller sammen med Magnus. Men det kommer der. Det kommer. Samtidig. Jeg har faktisk en highlight video med mig og Magnus, som der spiller Wasteland i Arma 2, og det er motherfucking fedt. Det er den fedeste highlight, jeg har lavet i lang tid, og den kom op et eller andet tidspunkt. Når jeg har tid til at lave den færdig. Og den kommer, og det bliver motherfucking awesome. Så ja. Men der kommer også noget, hvor vi spiller hver for sig. Og grunden til det er sådan, hvorfor ikke samle 2 personer i en kanal? Altså jeg kan ikke se problemet i dem personligt. Der er nok nogen, der vil sige, men det er jo ikke det, jeg subscriber for hver enkelt og sådan noget der. Men det kan I også bare gøre. Mig og Magnus, vi finder på en eller anden måde med thumbnails, hvor man kan se, hvem der er hvem. Så man kan se, at hvis nu er noget specielt tegn, mit tegn eller sådan noget, jeg har ikke noget tegn. Men det finder vi ud af. Hvis nu jeg får en eller anden trekant, så får Magnus en firkant eller sådan noget, ikke? Så i thumbnail kan man så se, at der er en firkant, det er mig. Og så, nej, men det var mig, der var mig, der trekanten, ikke? Ja, så hvis nu er en trekant, så er det mig. Altså hvis nu er en firkant, så er det Magnus. Sådan noget kommer vi nok til at lave. Men det bliver fucking awesome. Jeg glæder mig til at starte på ny. Også på grund af, at jeg havde faktisk, det er faktisk egentlig chokerende, hvor mange aktive seere jeg havde. Men jeg havde ikke så mange aktive til at kommentere og sådan noget. Jeg havde faktisk en ret stor seerbase, hvilket er fedt. Jeg kan ikke lide at kalde mine seere for fans, men det vil jeg nok selv omtale jer selv som, men det kan jeg ikke holde ud. I seere. Jeg er ikke nogen kendt person. Jeg er bare en dude, som sidder foran en mikrofon. Men måden vi kommer til at skulle, nu spørger jeg jer her om hjælp her. Måden vi kommer til at sprede den her information om, at min kanal er lukket ud, eller ikke er lukket ud, den er lukket ned. Det bliver, jeg prøver det bedste selv. Jeg har skrevet det på min Facebook og sådan noget der, og jeg prøver på at skrive det på min nyeste video og sådan noget der. Men måden I kan hjælpe mig på er, at hvis nu I kender for eksempel nogle venner, som der kender mig, eller sådan noget, kender min gamle kanal eller sådan noget der, måske stadig se mine videoer og følge mig på min gamle kanal, og så fortælle dem, at nu har jeg startet en ny kanal. Jeg tror ikke rigtigt, jeg kommer til at spørge om nogle YouTuber om, at de vil give mig en shoutout, bruger det kan jeg ikke få mig selv til. Personligt. Jeg synes, det er tamt. Det er noget, de skal gøre frivilligt. Men helt klart, så vil det helt klart hjælpe. Helt klart. Men ja, vi kommer til at starte for en scratch. Og det bliver hårdt. Det bliver slemt. Det bliver rigtig, rigtig hårdt. Og jeg kommer til at skulle vende mig til at se nogle små tal, i stedet for nogle store tal, sådan nogle 200 seere og sådan noget der. Det kommer jeg til at skulle vende mig til. Men det er fint. Jeg glæder mig til at starte på kanalen her. Og jeg håber, at I vil subscribe til min nye kanal her, sammen med Magnus. Så ja, tak så meget. Bye. Hvorfor fanden ikke stoppe? Det vil jeg også gerne.